Hvis ikke vi fortæller sandheden, som skriften åbenbarer, Jesu Kristi frelsende gerning på korset, viser mennesker vejen ud af deres fortabelse gennem omvendelse og tro, så er vi ukærlige, så er vi ubarmhjertige. Hvor meget menneskelig kærlighed og social omsorg og omfavnen mennesker vi nu kan præstere i egen kraft, hvis ikke vi på et eller andet tidspunkt fortæller dem, hvad sandheden er, når vi har mulighed for det, så er vi ukærlige, så er vi ubarmhjertige. Robert Murray McChain, en storgudsmand, sagde sådan her. Det var lige, hvad han sagde. Det kan godt være lidt stødende også, men han sagde sådan her. Hvis vi havde mere kærlighed til dig, vil vi fortælle dig mere om helvede. Dem, som ikke elsker dig, advarer dig ikke, din stakkels helvedes fortjenende synder. Glem aldrig, at kærlighed advarer. Kærlighed advarer. Jesus han sagde, jeg vil vise jer, hvem I skal frygte. Frygt ham, som efter at have slået ihjel, har magt til at kaste i helvede. Jeg kunne huske, dengang jeg blev omvendt, så tænkte jeg ved mig selv, Gud, hvis du kaster mig i helvede nu, så kan jeg godt forstå det. Fordi jeg fortjener det. Jeg fortjener det. Mennesker må nå derhen, hvor de siger, jeg fortjener at blive straffet for det, jeg har gjort. Fordi jeg har syndet mod en hellig Gud. Men når han så siger, jeg ved godt, du fortjener det, men jeg vil vise dig noget af livet. Fordi den straf, som du fortjener, den ramte min enbårne søn. Den vrede, den ramte ham. For at du kunne blive frelst. Der, så bliver evangeliet fantastisk. Der bliver nåden fantastisk. Må vi se det. Må vi se, hvor fantastisk at evangeliet er. At mens vi var syndere, velfortjent på vej til helvede, viste Gud i sin kærlighed til os ved at dø for os. Kristus han tog vores plads på korset. Han blev forbandet af sin egen far. Oplevede helvede i stedet for dig. Og han blev genstand for den vrede, som var rettet imod os. Ved du hvad du er blevet frelst fra? Du er blevet frelst fra Guds vrede. Fordi den ramte hans søn i stedet for dig. Det må tiltænke dig. Og det er kun gennem din tro på Jesus Kristus. Det er kun gennem det, at du omvender dig fra din synd og tror på ham, at du kan undslippe den vrede. Fordi hans blod dækker dig og skjuler dig i hans retfærdighed fra Guds vrede. Jeg ser, at jeg fortjener det. Jeg ser, at jeg har syndet. Jeg forstår min synd. Jeg forstår, at der er kun én vej til Gud, og det er gennem Jesus Kristus. Jeg omvender mig fra min synd. Og for den her dag, så vil jeg ikke leve det liv, jeg har levet før. Nu vil jeg leve et nyt liv. Og jeg vil tro på dig. Og jeg vil følge dig.